Yo, hvad så dudes derude, og velkommen til endnu en episode af Minecraft. Det er noget tid siden sidst, ja, og jeg har lavet lidt off-camera, som I jo kan se her. Jeg har fået lavet lidt kælder her nu, sådan der, eller lidt underetage her, jeg gør, sådan noget af det her, og så har jeg også fået lavet noget til, der skal blive til en øvre etage. Så jeg har fået lavet nogle kister til alle mine ting og alt det der, så det er bare rigtig godt. Det bliver bare mega fedt. Problemet er så bare nu, hvor skal min hoved der være? Ved I hvad, jeg tror skidt, at den bliver her, faktisk, min hoved der. Men så hugger vi lige noget træ her, ikke altså? Så vi lige kan få lavet den indgang der, fordi den indgang, den skal jo perfektioneres, fordi jeg er jo perfektionist. Jeg tror muligvis, jeg kunne have lidt OCD, fordi at, jeg skal virkelig bare have alting perfekt. Jeg ved godt, det er, så kan man også sige, det er en virkelig syg form for perfektionisme, men alligevel, det kunne godt være, at jeg havde noget OCD, det ved jeg ingen. Det har jeg ikke rigtig fået konstateret, så jeg er ikke helt sikker, men kunne det godt være. Og dernede har jeg en grotte, jeg lige skal udforske på et tidspunkt. Det så jeg jo i sidste episode, at vi var dernede og udforskede en hel del. Så ja, nej, en hel del. Det var i hvert fald dernede og kiggede. Jeg vil også lige sige, at jeg har fået købt en CSGO. Det har jeg ikke lige fået sagt endnu, men det har jeg fået. Købt mig, så fuck. Det har jeg fået købt mig, så det skal jeg helt klart livestream på et tidspunkt. Det skal jeg livestream lidt af, når jeg lige sådan får en bedre computer, så det crasher hele tiden, fordi min computer, den kan ikke trække det så godt. Så når jeg har fået en bedre computer, om sådan cirka 6 måneder eller andet, så kommer der nok noget CSGO på min Twitch og alt det der. Så det bliver bare mega fedt. Det bliver bare mega fedt. Det bliver bare mega fedt. Men ellers så ja, det her hus bliver i hvert fald mega fedt. Nej, mega fedt. Jeg ved ikke hvorfor, men lige pludselig begyndte det bare at lægge helt ekstremt. Jeg tænker sådan lidt, enten vil jeg købe en ny selvbygget stationær eller også vil jeg bare opgradere den her stationær jeg har. Med sådan en ny grafik, et nyt grafikkort i og en bedre processor og bundkort og den slags. Sådan. Det er det værd. Det bliver sgu en fed engang, det her. Prøv at se det. Det var rigtig dumt af mig faktisk, at jeg lavede det her træ, for det kommer jeg faktisk ikke rigtig til at bruge til mit hus. Så, yeah. Det var rigtig dumt egentlig. Undskyld den larm der, men det var vores printer, der åbenbart valgte lige at larme der. Nok om det. Vi skal ud og have hugget noget af det her træ, så vi kan få lavet nogle trapper ned
til vores kælder. Eller vores vi kalder den, vi har en underetage, midteretage og overetage. Skal vi ikke se det sådan? Jo, det ser vi bare. Det bliver bare mega fedt. Sådan. Fuck, det lagger egentlig lidt. Nå. Det overlever vi nok. Fuck, jeg er træt. Undskyld, jeg siger fuck så mange gange. Men det er bare, oh my god, jeg er egentlig mega træt. Jeg har haft noget, der hedder Science Day i dag, så det har taget lidt hårdt på mig faktisk, fordi ja, vi lavede også en masse fysiske aktiviteter, og det var fandme bare, fuck, virkelig, oh my god, det var egentlig mega hårdt, så ja. Yeah. Men så går vi lige for herover og får sat de her stiger, eller trapper. Så så skal vi lige så skal vi lige have lavet nogle stiger mere, nogle flere trapper, ikke også? Spruce stage. Stage. Det bliver bare mega fedt, det her. Prøv at se, det bliver meget mega fedt. Jeg ved, hvad jeg kan bruge det her træ til. Sådan der sticks. Sådan. Jeg skal jo nede her, jeg falder ned. Nu ser det sådan lidt mere husligt ud på en eller anden måde. Sådan. Nu ligner det sådan lidt mere et hus. En slags. Prøv det der. Okay. Jeg skulle lige få plantet nogle flere af de her træer. And there's cannons. Ej, det er rabbits. Jeg kan bare godt lide at være fuldstændig retarded og sige det på en helt retarded måde. Fordi jeg kan, og fordi jeg synes, det lyder sjovt. Men det kan det, på et eller andet tidspunkt, så får jeg også fladet lidt ud her omkring. Fordi jeg skal nemlig også lave mig en kæmpemæssig hvedefarm. Så ja, det bliver en slags mansion med en hvedefarm der. Jeg skal også lave en kæmpe stor vandmelonfarm, en kæmpe stor pumpkin farm, og en kæmpe stor sugarcane farm, og en kæmpe stor gulerodsfarm, og en kæmpe stor potato farm. Det bliver bare mega fedt. Jeg kommer godt nok også til at fylde en hel masse her. Jeg skulle da næsten lave sådan nogle farm. Og vi bliver... Der er nogle bjerglyde der. Fuck, jeg laver nogle bjergfarme, så laver jeg sådan en train over til det. Altså sådan
togbane, altså... Fuck, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. En eller anden form... En eller anden togbane, slags. Jeg kan bare ikke huske, hvad det hedder. Okay. Ja. Jeg har kun brugt 10 minutter, mand. Vi skal være... Okay, nu sover jeg lige, ikke? Nu sover jeg, og så går vi på udflugt ned i nogle miner for at få noget mere, for at få nogle flere ressourcer. Noget mere iron og noget mere redstone for eksempel, og noget mere dit og noget mere dat og noget mere bla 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 bla. Sådan det her. Så er det fastslået. Okay, så jeg laver lige en pick mere for en sikkerheds skyld. Dup. Så skal jeg lige have noget træ med dernede for også en sikkerheds skyld. Til... Sådan. Og jeg er rigtig med. Så det er bare dejligt. Det er bare fedt. Det er bare fedt. Woo! Fuck. Ikke den vej. Der var en hest. Fuck, jeg fik chok. Efter jeg har optaget det her, så efter jeg har optaget det her på om fredagen, altså, så har jeg faktisk tænkt mig at livestreame det. Lidt efter noget sådan efter sådan, jeg ved det ikke, efter aftensmaden, efter jeg spist, så holder jeg sådan en livestream, en lille livestream. Jeg ved godt, det er lidt overflødigt for jer alligevel at vide, men jeg synes bare lige, jeg vil fortælle mine viewers derude, at jeg begynder sådan at livestream lidt mere af den slags, og ja, bare lige så I ved det. Jeg prøver i hvert fald at livestreame lidt mere, men det er lidt svært, når man har en møgcomputer. Der lagger en hel del, når man livestreamer nogle former for spil. Også når man optager dem og alt det der. Jeg nævner det bare Amnesia, for eksempel. Det kan den ikke trække helt over optimalt, når jeg også skal optage det. Når jeg ikke skal optage det, så kan jeg trække den meget mere optimalt. Men, det er lige præcis, når jeg skal optage det. Så kører den bare lortestilen, seriøst. Jeg vil også lige sige, at der er sådan en serie upcoming, som jeg har lavet et showcase af, faktisk. Jeg har spillet demoen af det, så meget kan jeg sige. Så I skal bare glæde jer, fordi det gør jeg nemlig til at lave den serie. Så ja, det bliver bare mega fedt. Luk for lavaen. 13 minutter. Jeg tror, fuck, tiden går langsomt lige pludselig. Det er nok også fordi jeg kigger på klokken nu og alt det der. Vi skal også have noget mere kul, fordi jeg har nærmest ikke noget kul tilbage. Efter jeg har smeltet alt det sten. Så jeg kunne lave det om til stone bricks. Stone bricks. Så har vi lige mine nu. Og jeg har faktisk også tænkt mig at investere nogle penge i et nyt webcam. Jeg vil ikke røbe, hvad det andet webcam skal bruges til. Men det bliver mega fed setting, der bliver lavet. Au for. What?
my god, der er jo intet hernede! Ah! Fuck, hvor er det nederen. Der er jo nærmest intet hernede. Nå. Så har vi også brugt lidt... så har vi også begyndt at sådan... Så har vi også prøvet at udforske lidt af sådan... Vi skal jo udforske noget mere. Vi skal ud på opdagelse. Det bliver nok først, når jeg har fået mig et kort, fordi min stadsandstund er stadig sådan lidt sløret i det. Så jeg er ikke helt sikker på, om jeg kan finde ud af det rigtigt, om at komme tilbage, medmindre jeg har et kort. Så... Og problemet er lidt også, at jeg er fucking elendig til at lave det der fuldstændig kæmpe kort. Så... ja. Yeah. Jeg vil helst ikke dø, og jeg vil også gerne have det sådan, at jeg har mappet på en væg. Så jeg kan se mappet. Så ja. Det bliver bare mega fedt. Nej, det gør det faktisk ikke. Jeg glæder mig til at se, om jeg kan fucking finde ud af det. Ej, det tror jeg godt, jeg kan. Episoden er faktisk snart færdig. Den bliver sådan på de der 20 minutter der omkring ish. Ej, det er lidt trist alligevel. Men jeg vil ikke have dem for lange, fordi det... Jeg bryder mig bare ikke så meget om alle de der alt for lange episoder, fordi så har man nærmest... Så begynder folk sikkert at spole igennem dem og alt det der. Det gør de sikkert allerede i forvejen, men... så spoler lidt endnu mere forbi, og måske misser de nogle gange en sjov pointe i en joke eller et eller andet. Og jeg synes bare... Jeg ved det godt, det lyder lidt åndssvagt, men jeg synes bare ikke, det er så fedt med de der lange videoer. Måske senere hen kommer der lidt længere videoer, sådan på 30 minutter eller. Måske kommer der også en sæson 2 af det her, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke sige med nøjagtig sikkerhed lige nu. Men det jeg i hvert fald kan love jer for, det er, at den her serie, den bliver fucking fed. Den bliver bare fucking fed. Og ja. Jeg må lige gå ud og få hugget nogle af de her træer, så jeg kan fortsætte mit husbyggeri. Fordi det er også vigtigt, at mit hus det er fuldt opbygget, så der ikke er monstre, der kan komme ind og fuck mig i røven og alt muligt. Alt det shit. Jeg skal også snart have fundet ud af noget diamant, fordi at fordi ja, diamanter, det er jo rimelig godt, ikke? Men også fordi så kan jeg få noget bedre gear og nogle bedre items og den slags. Så kan jeg duplikere dem ved at cheate. Okay, jeg cheater fucking ikke, mand. Hvad regner du mig for? Hvad regner I mig for? Regner I bare med, at jeg er sådan fucking slider? Nej, jeg cheater ikke. Jeg vil bare lige sige det, jeg ved ikke, jeg vil bare lige fortælle jer det. Den der jogbox ting der jeg har kørende, den kommer jeg ikke rigtig videre med. Det var lige en prøveting, men ja, jeg kommer ikke rigtig nogen vej ind med den. Jeg synes den er lidt for kedelig i det. Også fordi den er så outdated alligevel, modpacken. Også fordi selve modpacken er så outdated, så jeg synes ikke rigtig, det er så sjovt at optage og spille, så det bliver ikke noget. Jeg tror heller ikke, der er nogen, som sådan bliver ked af, at den ikke bliver til noget. Så vil jeg også lige sige, at der er en Mad Father episode upcoming. Snart muligt, så snart jeg lige får taget sammen til at prøve at redigere den igen, fordi sidst jeg prøvede at redigere den, der var jeg åbenbart alt for træt, så jeg kom til at slette en del, jeg ikke skulle slette. Så ja. Men ja. Det sker ikke den næste gang, jeg prøver at redigere den. Men det bliver forhåbentlig nok snart. Så I skal glæde jer til at se den næste episode af Mad Father, fordi den er rigtig god. Jeg vil ikke røbe for noget om, hvad der sker. Jeg har sikkert også set selve spillet før, men
No spoilers about what there is happening in that episode. Så ja. Jeg tager bare lige at lave gulvet her færdig i hvert fald. I hvert fald det meste af gulvet, og så tror jeg, at jeg slutter episoden. Fordi det bliver lidt for langtrukken, vil jeg sige. Jeg vil også gerne høre ned i kommentarfeltet, hvad I synes om, at jeg twister det lidt med nogle stone bricks og lidt oak wood og sådan noget spruce wood. Jeg vil gerne høre, hvad I synes om den twist nede i kommentarfeltet. Så ja, det kunne være mega nice, hvis jeg gad at komme jeres mening om, om I synes, det er pænt eller hvad I gør. Jeg skal også have nogle diamanter, så jeg kan få et enchanting table. Det er også en af de ting der, fordi jeg vil rigtig gerne kunne enchant og få efficiency og alt det der, så mine ting bliver bedre og alt det der. Fordi det der med at bare have sådan noget langsomt gear som det her, det er fucking kedeligt. Og det er så nederen det er, at have sådan noget langsomt gear. Det er mega nederen at have så... Nej! For helvede. Så har vi lige om lidt fået fikset. Drop frames, no frames drop. Nej, det var bare lige over på mit optageprogram. Der er ingen frames, der er droppet endnu. Jeg ved ikke helt lige, hvad det betyder, men jeg tror det er godt, fordi der står 0.00 eller et eller andet. Så det er nok en god ting. Jeg mangler en økse. Det er også en af de ting, jeg skal have lavet igen. Så har jeg ikke med at have det der spruce wood træ. Det er lidt dårligt. Men ja. Ellers vil jeg bare sige mange tusind tak, fordi I er så med. Husk at subscribe, like, selvfølgelig også dislike, hvis I ikke synes, at videoen var god. Så længe bare skriv noget i kommentarfeltet, hvorfor I ikke synes, at videoen var god. Og ellers er der ikke meget andet før end at sige mange tusind tak, fordi I er så med. Og ja, see you next video. Bye bye.